så bliver det vigtigt, mine damer og herrer. United mod Liverpool. Liverpool mod United, baba, ikke? Det er selvfølgelig en... Det er den største kamp i England, jo. Mellem de to største klubber i England, jo. Ikke? Liverpool 19 mesterskab og United 20, ikke? Så det er jo den største kamp i England, jo. Det må vi jo igennem, jo. Det er altså ikke på stillingen lige nu, men altså, historisk set er det. Men det er jo ligegyldigt for historien, ikke? Gutters, det her, det bliver fuldstændig vanvittigt, ikke? Og før vi lige snakker om United Liverpool, før vi lige laver en prediction på den, så synes jeg lige, vi skal lige tage en lille kommentar på Greenwood-sagen, ikke? Greenwood, altså, jeg lavede jo i går en video, eller i forgårs en video, eller sådan en video, med status på Greenwood, hvad var sidste nyt, og status var, at jeg siger, at han kan ikke fortsætte United og så videre, ikke? Jeg synes, det giver god mening at skifte til i dem. I et andet land, og ligesom starte på en frisk der, for det som sagt, det er jo ikke alle fængsler der, som har læst medierne og så videre. Selvom Greenwood er nu uskyldig og så videre og så videre, ikke kommer fra retten og så videre, så synes jeg ikke, at han skal spille i United mere, for man er hurtigt videre, du ved, nu går det godt, positivt, der er ingen grund til at tage noget negativt med ombord jo, men det seneste nye, jeg har læst, det er, at Ten Hag, han gerne vil have Greenwood med i, altså ind i United-truppen. Det vil han gerne have, og der er planer om, at han skal lave et interview på TV, og ligesom, ja, lave sådan et Goodwills interview, eller fanden de kalder det, du ved, sådan et interview, hvor man siger, ja, men vi er her, så videre, og ja, hun skal bare holde sin kæft, eller ja, du ved ikke, altså, lave et interview, hvor man ligesom siger, ja, okay, og ja, nu ser vi fremad, og så videre, så videre, så det seneste nye, det er, at de har planer nu om at på Greenwood stille og roligt tilbage. Det er jo nok ikke det, for eksempel næste sæson, ikke? Måske kommer jeg på preseason og så videre. Altså, det er ikke godt det her. Det er det ikke, fordi der er ingen grund til at få det her negativ med ind i lækkerheden, vel? De store gutter, Glazer-familien og så Murdoch i United, det er dem, der sidder med beslutningen, men de vil høre, de vil selvfølgelig... De vil tage Ten Hag's råd med i overvejelsen, ikke? Men Ten Hag's råd skulle være, at man skulle beholde ham og lave tv-interview og få ham tilbage i truppen og så videre, ikke? Og ja, det synes jeg er en ærgerlig udvikling, fordi man er jo videre, jo. Så køber man en gud til sommer op i angreb, og så fucking støder man. Du ved, man er hurtigt videre, det går godt. Jeg har slet ikke brug for Greenwood, så ja. Ja, jeg synes, det er vanvittigt. Men lad os følge med i sagen. Det er ikke historie, vi hører denne sag her. Men ja, planen er, altså lige nu, at Greenwood skal lave interview på TV og så videre og så videre. Ligesom komme ind og støde. Ikke? Skal se, om jeg kan finde det til jer. Det kan godt være, at jeg kan finde det. Ikke? Ja, der er så mange tweets. Ikke? Men ja, jeg fandt det i går. Men det er også ligegyldigt. Det er ikke, for jeg siger jo ikke noget. Jeg siger jo ikke noget lort, vel? Jeg siger jo ikke noget lort. Jeg siger jo bare, som det er, ikke? Men ja, det var det, jeg læste i går, og det, ja, det fandt jeg slet ikke. Så ja, det var skidt. Jeg kan ikke finde det lige nu, men det er også ligegyldigt. Det er også ligegyldigt. Det er den, jeg har ikke brug for Greenwood, mine damer her. Det har man ikke, men lyn hurtigt videre i missen, mine damer her, ikke? Så ja, lad os se, hvad sker med Greenwood. Og nu til United Liverpool prediction. Mine damer og herrer, Liverpool, det går jo fremad, ikke? Liverpool, uden at det er fuldstændig vanvittigt. Så lad os se på resultaterne for Liverpool, ikke? Lad os se på resultaterne for Liverpool. Vinder over Wolverhampton, udgår mod Crystal Palace. Hvis vi lige glemmer Real Madrid, lad os lige gøre det, ikke? Lad os kun kigge på ligaen, ikke? 2-0 over Wolverhampton, 0-0 over Crystal Palace, 2-0 over Newcastle, 2-0 over Everton. Så taber de så her til Wolverhampton. Men altså, hvis vi kigger på de sidste fire kampe i ligaen for Liverpool, så er det 3 sejre og en uafgjort og 0 mål indkasseret for Liverpool i ligaen i de sidste 3 kampe. Så derfor så er det ikke for sjov med i Liverpool. Det er det ikke. Det er jo stadig ikke prime Liverpool er tilbage. Men i de sidste 4 kampe har man scoret 6 mål. Fået 10 ud af 12 point, og indkasseret 0 mål for Liverpool. Så det er jo ikke drømmen for United, det her. United er jo så, altså, er jo så fremragende for tiden, men altså, ja, min umiddelbare prediction, det er, at Liverpool ikke taber den her kamp her. Det er min prediction. Jeg vil faktisk sige, at jeg tror faktisk, at Liverpool
får en sejr over United. Jeg tror faktisk, jeg siger faktisk 2-1 til Liverpool. Jeg tror måske, det her det kan blive vendepunktet for Liverpool. Jeg er faktisk rædselsslagen for den her kamp her, fordi det kan jo betyde jo, at Liverpool vinder over United her, så nu er man 10 point efter, kan man altså være 7 point bagefter, og så er det altså kurs mod top, mod top 4 for Liverpool lige pludselig, ikke? Sådan kan det gå jo, du ved. Når der går 4 kampe, så ser ligaen jo anderledes ud, sådan er det jo altid, du ved, ikke? Og når man sidder og siger, at Liverpool har været helt væk, så tænker man, okay, men det fortsætter for altid. Det gør det jo ikke i fodbold, det er derfor, at en liga er så spændende, du ved, ikke? Så jeg tror faktisk, at Liverpool vinder 2-1 med Lima her. Det må jeg faktisk sige. Jeg tror faktisk, at vi har 2-1 Liverpool. Det tror jeg. Jeg håber selvfølgelig, at Rashford masterclass. Men jeg tør simpelthen ikke predikte noget for United. Jeg er simpelthen ved at skide rønne grise, ikke? Og så Firmino. Han er fortid i Liverpool, ikke? Til sommer. Det har jeg læst, ikke? Og det giver også god mening, at han er fortid i Liverpool, ikke? Han blev ikke udtaget til VM, Firmino, det, og så videre, så videre. Ikke, han har været fremragende. Bobby Firmino. Bobby, som de kalder ham i Liverpool. Ikke? Jeg ved ikke hvorfor, men så meget ind i Liverpool er heller ikke. Jeg ved, de har kaldt ham for Bobby. Ikke? Jeg ved ikke hvorfor, men han har været med Bobby. Ikke? Så han er færdig. Ikke? Og så må vi jo se, hvordan de her angreb har udviklet sig i næste sæson og så videre med Gakpo og Nusis. Nu joker vi meget med Nusis og så videre. Ikke? Må vi se, hvordan de udvikler sig og Salah og så videre. Jeg ser stadig ikke Liverpool til at vinde mesterskabet i næste 5 år. Det gør jeg ikke, vel? Men jeg tror faktisk på en Liverpool-sejr over United. Det tror jeg faktisk på, Beppe. United har, hvornår de sidst tabt? Hvornår de sidst tabt i ligaen, ikke? 3-0 West Ham, 2-0 Newcastle, Barca, Leicester, Barca. De har ikke tabt lang tid United hernede. Sidst tabt var det til Arsenal. Og de har fandme ikke tabt. De er bare ved med at vinde United, det er helt sygt. Ja, de tabte til Arsenal her sidst. Og det er lang tid siden, de tabte United, ikke? Sejr Nottingham Forest, Reading Nottingham Forest. Crystal Palace, Leeds var udgjort, vinder over Leeds, udgjort Barca, vinder over Leicester, vinder over Barca, vinder over Newcastle, vinder over West Ham. Så United, de støder selvfølgelig fuldstændig, men jeg er bange for, at Liverpool på Anfield med tro på tingene. Og nogle gange, så er det jo også sådan, at i sådan en kamp her, i sådan en United-Liverpool, derby-kamp, kan det, hvad du vil, der kan du altså godt smide formen, måske. Der har du godt smidt formen ud af vinduet, ikke? Det kan du godt. Der er det også nogle andre ting, det handler om. Der kæmper man også med nogle andre ting. Der gælder det ikke bare om formen, der gælder det også om, du kommer med livet som indsats, du ved, ikke? Og det er jo en ekstremt vigtig kamp for fansene og byen og livet og mormor derhjemme, der sidder med fucking kaffe i kæften. Du ved, det er jo en vanvittig vigtig kamp. Du kan jo se sidste år, da Liverpool vandt over United. Kan I huske det? Da Liverpool vandt over United, kan jeg huske, de vandt 4-0, og så 5-0, eller hvad fanden det var, ikke? 4-0, eller 5-1, eller hvad det var. Det var jo helt væk, jo. Ej, kan jeg huske det? Det var jo fuldstændig forfærdeligt, ikke? Så United, altså, nu er United det bedre hold, du får, hvis man så nu sagde til mig, at man holder her, vent til næste år, drakke, så kommer United til at være bedre end Liverpool nu, og ja, ikke? Det kan man jo ikke vide, Joel, men det er klart, at altså, fodbold, det er jo meget sådan. Fodbold, det handler om, hvordan går det lige nu? Det handler kun om, hvordan går det lige nu? Ikke en skid andet, vel? Du ved, man kan ikke lige få fikset kameraet her. Du kan ikke se frem i tiden, når der varmt er der. Du kan ikke se frem i tiden, så videre, vel? Hallo? Dit fucking øste svin, sådan her, ikke? Jeg gætter på 2-1 til Liverpool, og det er klart, det er selvfølgelig svært at gætte. Vi håber selvfølgelig på Rashford masterclass en to kontra for Rashford, og så vinder vi United 2-0. Det kunne selvfølgelig være varmt, men Liverpool har ikke indkasseret noget mål de sidste 4 kampe i Premier League. Det synes jeg er lidt bekymrende. Det er næsten ikke til at holde ud, Babba. Jeg kan næsten ikke klare, at vi skal se, men jeg tror, at Liverpool for alvor kommer i gang nu med en sejr over United 2-1. Men det bliver spændende. Det gør det. Jeg tør ikke på det, at United vinder. Jeg tør ikke på det, at United gjorde. Der er også noget overtro i det. Så lad os se, hvad der sker. Og hvis United vinder over Liverpool, så er det selvfølgelig rigtig, rigtig varmt. Selv hvis United vinder over Liverpool, så handler det ikke om mesterskabet endnu. Vel, fordi at det kræver stadig, så både Arsenal og City, de taber point. Ikke? Og Arsenal skal tage mange point. Ikke? Så det er ikke det, det handler om.
Men hvis United vinder over Liverpool, så bør top 4 være sikre. Så bør den være der. Selvfølgelig, man kan ikke vide det. En vanvittig, spændende kamp United mod Liverpool. Jeg siger 2-1 til Liverpool. Jeg håber selvfølgelig på, at Rashford kan score i en lille kasse. Lad os se, hvad sker, hvad. Det kan godt blive en stor depression. Det kan det godt. Liverpool på fuld anden fjerde med fuld gang i den. Ny trobutikken i Liverpool. Det kan godt blive ubehageligt. Lad os se, hvad sker, hvad. Ubehageligt. Hey.